Jan, du har lavet det her i rigtig mange år, ikke? Ja, og, det må jeg sige. Nogen vil nok synes, at hvorfor bruger han så meget lang tid på det, og hvad er der? Er der ikke et tidspunkt, hvor man ligesom skal videre og lave nogle andre ting? Og... Jamen, jeg laver mange andre ting også, så jeg laver ikke kun Scientology overhovedet ikke. Men altså, hvis du ser på min Scientology-tid, så er der masser af ting, jeg er blevet færdig med og lagt bag mig. Så jeg laver ikke det samme. Alright. En af de ting, man hører, det er, at man ikke kan komme... visse mener, at det er svært at ligesom komme ud af Scientology igen. Man ligesom, så man hører, at folk bruger meget af deres tid på det. Ja. Men lad mig svare på det første. Altså, det er lige så svært at komme ud af Scientology, som det er at komme ud af folkekirken. Nej, det er faktisk forkert. Det er faktisk lettere at komme ud af Scientology, fordi man skal bare lade være med at betale sit medlemskab. Det kan man ikke engang i folkekirken. Der er man medlem for livet en gang for alle, ikke? Så der skal man ned og melde sig ud. Men i Scientology-kirken kan du skrive brev, at du ikke vil være medlem, eller også skal du bare holde op med at betale dit medlemskab, så holder du op med at være medlem. Okay. Ja. Der er mange begreber her, man hører genetik, og så er der noget, der hedder Scientology. Er det det samme, eller hvad er det for noget? Ja, det er både det samme og to forskellige ting. Men det ene kom før det andet. Det er nemt at forstå det på den måde. Mm-hmm. Så genetikken kom først, og den siger jo, at et menneske består af tre ting. Den består af et jeg, et sind og en krop. Ja. Og her er tegnet kroppen, og så er tegnet sindet, og det der, det skal forestille at være en smalfilm strimmel. Således at hernede, der har vi billederne af alt det, der har hændt ham. Det vil sige, her der har vi for nylig, og det hernede, det er for længere siden, og langt dernede af, der blev han født. Det er sådan hukommelsen, det der. Det er billederne. Og Hubbard fandt ud af, at skurken i spillet, det er, at de her billeder, det er ikke bare billeder, de indeholder alle 5 sanser. Mm-hmm. Og den ene af sanserne, det er følesansen, og det betyder, at hvis det, der skete her, var noget, der gjorde ondt, så er smerten derinde. Så her holdt smerten op, ikke? Det var lige nøjagtigt her, det holdt op med at gøre ondt. Okay? Men man skal forstå, at smerten sidder inde i billedet. Og det betyder, at hvis der er noget senere, der minder om den hændelse i nutid, så kommer hændelsen op, og så får han lov til at føle smerten en gang til. Og det kan så ske gang på gang. Hvad kunne være et eksempel på det? Jamen det kunne være, at det her var en pige, som han elskede højt, som havde været ham utro. Og senere hen skifter han hende ud, ikke? Men nu sidder smerten der. Så hver gang, at den nye pige, han har, eller kone, er i nærheden af en mand, for eksempel til en fest og danser med ham, så får vi jo, her har vi tid, ikke? Og så siger vi, her, der var han jaloux, og her var han jaloux, og her var han jaloux, og her var han jaloux. Og han får det hver gang, at der er noget, der minder om. Og hernede, der ligger så den der. Og genetikken forklarer så, at hvis man finder den der, og får den til at gå i opløsning, smertemæssigt, så holder han op med at være jaloux. Og det vil sige tandlægeskræk, jalousi, vandskræk, dårlig selvtillid og ja, et hav andre ting. Der har man en teknik i genetik til at gå ned og så virkelig finde årsagen. Og årsagen kan nogle gange ligge så langt væk, så man overhovedet ingen anelse har, om den er der. Er det det, man gør i psykologi? Altså, det skulle man jo tro, nej. Psykologien forsøger at få folk til at leve med smerten. I genetik får man den til at gå væk. Der er altså væsentlig forskel på de to ting. Mm-hmm. Ja. Så, og man fandt ud af i genetikken, som han præsenterer i bogen, at de hændelser, der indeholder smerte, dem kan man også finde før fødslen. Så nu tegner jeg lige sådan før fødselsområdet her. De 9 måneder, hvor han lå inde i mors mave, ikke? Det har vi så her. Ikke? Og der kan ligge hændelser derinde også, som sjovt nok, når de bliver mindet om på forskellige vis, kommer farerne op. Og nu er vi jo inde på noget, den stakkels mand ikke har jordens anelse om. Han har ingen anelse om, at det er det, der laver det. Og det kan selvfølgelig lyde mærkeligt for nogen, at man kan føre ham derned. Men det er faktisk ikke så svært, som man skulle tro. Alright. Det her, det er genetik. Ja. Og hvad sker der så? Hvad er det her Scientology? Hvor kommer det ind i billedet? Jamen, det kommer langsomt. Så vi har det her på plads tilbage i tiden, der Hubbard udgiver genetikbogen. Ja. Og så foregår det research, og en masse mennesker arbejder med den teknik her, og nogle af dem rapporterer så, at når man sender folk ned i fortiden, så bryder nogle af dem forbi graviditetsperioden og ned i tidligere liv. Så vi ender pludselig i begrebet tidligere liv. Altså reinkarnation? Det kan du godt kalde det. Du kan også kalde det tidligere liv, som vi gør.
Ja. Og det vil sige, at man står med nogle problemer. Sådan, er det rigtigt, eller er det noget, personen forestiller sig? Mm-hmm. En kæmpe sådan, videnskabeligt problem, ikke? Som man kan forstå, Hubbard der stod med i hænderne på det tidspunkt. Hvad skal vi gøre med det her? Men det er altså, med dianetik, så kan man gå ned i tidligere liv? Ja, dianetik får nogle gange folk ned i tidligere liv, så en søjle er endnu bedre til det, kan vi sige. Nå, okay. Så nu fortæller jeg lige, hvordan Hubbard endte med det her i hænderne, og hvordan vi får noget nyt, der hedder Scientologi. Ikke? Så det første, han undersøger, det er, når du finder en smertefuld hændelse i tidligere liv, og du håndterer den på samme måde, som man håndterer dem i dette her liv, så smerten går i opløsning. Punkt 1, går smerten så i opløsning på samme måde, og punkt 2, får du resultater i det her liv, på samme måde, som du gør her. Altså får folk noget ud af at gå ned og hele tiden kigge på? Nemlig. Okay. Nemlig. Ja. Og han fandt ud af, at de opfører sig fuldstændig ens billederne. Mm-hmm. Og punkt 2, at de giver nøjagtigt de samme form for resultater. Nøjagtigt. Okay. Og så står han jo med sådan, jamen halløj, det er fint, og så kan man jo så også finde ned i tidligere liv, hvis det skal være. Man kan slippe af med ting. Jeg husker en gang hende der skuespilleren Shirley MacLaine, hun skrev en eller anden bog, at hun var sluppet af med sin sceneskræk ved at finde en hændelse fra 1600-tallet. Mm-hmm. Og det kan man altså. Men så kommer spørgsmålet, jamen hvad er det hernede? Og da Hubbard måske er den mest nysgerrige mand, der nogensinde har eksisteret, så blev han ved med at undersøge det. Også fordi han havde været i Østen som ung, og set alle de her åndelige ting, som de kan derude i Tibet og sådan nogle steder. Ja. Så han gik i gang med at undersøge, hvad er det her? Og efter et par år, så kan man sige, så står han med sjælen i hænderne. Altså der har han ligesom fundet ud af, hvordan skal man forstå det med? Ja, altså ude i buddhismen, der siger de, at man kan lave ud af kroppen oplevelser. Ja. Det er der også nogle danskere, der siger, ikke? Så Hubbard udviklede som research nogle ud af kroppen oplevelser. Og så når folk sagde, at de var ude, så undersøgte han dem med elektroniske instrumenter, for eksempel. Sjælen. Er du med? Ja. Altså han undersøgte det på kryds og tværs, og til sidst, så sagde han, nu ved vi en hel masse om sjælen. Og vi kan ikke kalde det en videnskab mere, fordi vi leger med sjælen. Det har altid været tradition fra på jorden, at når man leger med sjælen, eller undersøger sjælen, eller beskæftiger sig med sjælen, altså kalder man det en religion. Men man havde altså metoder i det her, hed det Scientology på det tidspunkt? Nej, det hedder stadigvæk dianetik. Og i det øjeblik, han tager skridtet og siger, jamen halløj, det er ikke en videnskab nu. Det kan godt være, at vi går videnskabeligt til værks, men det er ikke en videnskab, fordi mennesket har ingen tradition for at beskæftige sig med sjælen videnskabeligt. Aha. Men man kan altså i Scientologi, her i starten, der har man metoder til at få folk ud af kroppen. Scientologien har teknikker til at få folk ud af kroppen, til at få ud af kroppen oplevelser. Min egen kone landede som amerikansk turist med rygsæk på i Luxembourg i september 1970. Og da hun gået i Luxembourg et par dage, så mødte hun en, der fortalte hende om Scientology, at man kunne gå ud af kroppen. Og da hun havde gået i skole og haft en roommate, det er sådan en, man bor på college-rum med, ikke? Ja. Der kunne gå ud af kroppen, og det havde de undersøgt, om hun kunne læse Anders And-blad, som de sad og læste i nede i underkøjen, mens hun lå i overkøjen. Om hun så kunne læse, hvad der stod, det kunne hun. Ikke? Og da hun så hørte, at oppe i København, der var Scientology med ud af kroppen oplevelser, så solgte hun sin returbillet til USA og rejste til København for at studere Scientologi, og så mødte hun så mig der. Det er sådan bare en lille sidespring, ikke? Okay. Men altså så en helt essentiel del i Scientology, det er ud af kroppen oplevelser. Aha, okay. Ja. Og det er derovre, altså Hubbard står med et problem der. Han har haft dianetikken, og dianetik betyder gennem sindet. Ja. Og så siger han, jamen nu står vi med sjælen i hænderne, så vi bliver sgu nødt til at omdefinere det. Ja. Og så laver han så et ord, der hedder Scientologi. Ja. Og ologi, det betyder læren om, eller studiet af. For science, det tror jeg en masse mennesker har noget med science at gøre. Det har det ikke. Det kommer af et latinsk ord, der hedder sciu. Og sciu, det betyder viden. Og det vil sige, at ordet betyder grundlæggende set læren om viden. Og det lyder lidt kryptisk, indtil man lige forstår en lille hemmelighed med det ord. Og det var, at da Hubbard havde kortlagt sjælen, og vi siger i Scientology som den første, der virkelig gør det videnskabeligt, der finder han ud af, at der er en definition på en sjæl. Og definitionen på en sjæl, det er det, som ved, at det ved. Og der kan vi jo tage dig som et eksempel. Ved du noget? det håber jeg da. Ja, jo. Godt. Ved du også, at du ved det? Ja.
Godt. Og du har en PC hjemme, tror jeg? Ja. Godt. Okay. Ved den noget? Ja, det kan man da godt sige, den gør. Godt. Ved den også, at den ved det? Nej, jeg ved den ved det. Men Ja, der kan du bare se, ikke? Og det vil sige, at du er ifølge den her definition altså en sjæl, uanset om du kan forlade kroppen eller ej, eller ved det eller ikke ved det. Okay. Så er du altså sådan en. Så kan du bo mere eller mindre i en krop, ikke? Jo. Og du kan nok se, at ordet viden er med 2 gange i definitionen. Ja. Ja, og det er her, at definitionen på Scientology kommer ind. Så læren om viden. Så det vil sige, at ordet betyder egentlig studiet af sjælen. Okay. Men det er jo så religiøst, det her, eller religion? Jamen det er det jo, men ikke jo ikke i den forstand, at der er en mand med hvidt skæg, eller som har lavet det hele, men det er i buddhistisk tradition, det er en religion. Den eneste af de gamle store religioner, som Scientologien virkelig minder om, det er buddhismen. Man kan sige, at målene i buddhisme og Scientologi er de samme. Midlerne, hvormed man opnår dem, er forskellige. Ja. Men målene, det går ud på, de færreste ved, at Buddha, det var slet ikke det, manden hed. Han hed Gautama Maitreya, der er forskellige måder at udtale det på. Gautama Maitreya. Og Buddha er en titel, som betyder den oplyste. Mm-hmm. Man kan sige, hvis man skal sige lidt for sjov, en hvor tigeren virkelig er faldet. Så han har virkelig forstået så meget, som man kan kalde ham oplyst. Ja. Og det er parallelt til det, man i Scientologien kalder tilstanden clear. Alright. Ja. Klar. Du kan se oplyst, klar. Der er ikke en stor forskel. Ja. Så på den måde hænger det sammen. Ikke? Og Scientologi er en lære, men det er også en værktøjskasse. Fordi der er teknikker en masse med hensyn til at slippe af med forskellige ting, der hindrer en i at være, som man vil være. Det kan så igen være generthed, eller klaustrofobi, eller jalousi, og et hav andre ting. Men også til at få større åndelig indsigt. Huske sin tidligere liv. Det er jo den spændende side af sagen. Og så at få mere og mere frigørelse fra kroppen, altså ud af kroppen oplevelser. Men hvis det her det er rigtigt, så lyder det jo meget spændende, men hvorfor er der så meget angreb af det? Hvad? Jamen, hvis en person virkelig kortlægger sjælen, ikke, så er han sgu da et trussel mod et par ting, som jeg kan få øje på. Ikke? Og hvis man, altså jeg har gjort det til en hobby at fjerne hovedpiner ved hjælp af Scientology-teknikken. Når jeg møder folk, der har hovedpine, så sætter jeg lige ned i en stol, og så kører jeg lidt teknik på dem, og så videre. Og 80% af de hovedpiner, jeg arbejder med, de forsvinder på under et kvarter, bare ved at snakke med dem. Nå. Jeg rører ikke engang ved dem, jeg snakker bare med dem. Selvfølgelig efter et bestemt system, som Howard fandt ud af. Og så plejer disse hovedpiner at gå i opløsning. Ja. Og der plejer jeg så at sige til, når de så er færdige, så siger de, hvad er det for noget, du gjorde ved mig? Det er Scientology. Scientology, siger de så. Så siger jeg, ja. Og så siger de, jamen det er jo helt utroligt, vi troede det var sådan noget. Ikke? Og så siger jeg, jamen altså, tænk jer selv om, hvis alle mennesker lærte det her, jeg lige har gjort på dig. Ville folk så sidde og klappe i hænderne? Ja, det ville menigmand. Mm-hmm. Ikke? Men du skal da ikke komme og fortælle mig, at psykiater og psykologer og pillefabrikanter, at de ikke ville gå i gang med at spænde ben, fordi det er jo en total trussel mod deres geschæft. Altså du siger simpelthen, der er økonomiske hensyn til en vis grad, der gør... Scientology er en trussel mod en hel masse. Og så er det for godt til at være sandt, det er da også en faktor. Ja, man tror ikke rigtig på, at det her det kan... Nej, det er klart. Hvordan kan man så finde ud af, hvad kan man så gøre? Hvis vi nu siger, det er sådan der, hvad skal jeg så gøre, hvis jeg skal finde ud af, om det her det er rigtigt? Jamen, du bliver nødt til at starte i den ene ende med at finde ud af, om det er noget for dig. Så du skal jo en til at rådgive dig om, Hopper der skrevet havrebøger. Hvad for en er den rigtige at begynde med for dig? Mm-hmm. Og det afhænger selvfølgelig noget af din baggrund og hvad du er interesseret i. Der er jo forskel på, om jeg vil bare ud af kroppen, eller jeg vil have et bedre ægteskab. Altså, så det er jo 2 vidt forskellige indgangsvinkler. Ja. Og man kan lave Scientologi på begge dele, men det afhænger af, hvad du går og roder med i dit liv, som du kan tænke dig skulle blive bedre. Ikke? Ja. Og så vil man anbefale dig at læse en bog om det, og bruge den, indtil du opdager, og det virker. Så kan det være, at du finder ud af, at det ikke virker, så fred være med det. Men vi andre, vi ved, at hvis du virkelig forstår, hvad der står, og gør det. Der er nogle mennesker, de går i skole og lærer alt muligt, men de kan ikke bruge det bagefter. Det problem har vi desværre også i Scientology for nybegyndere nogle gange. Ikke? De læser det, men de kan ikke bruge det. På samme måde som du har nogen, der går på universitetet, de bruger aldrig deres uddannelse. Så det kan man sagtens have, ikke? Så der er 2 trin. Lær et eller andet, og så brug det. Det er de 2 trin. Og så observer, om det virker. Alright. Så det er første trin? Det er første trin, det er der, man starter. Det er der, jeg startede i sin tid. Jeg læste en bog. Jeg hørte om det, købte en bog og tog på ferie og læste bogen op i Nordsveriges fjelde. I telt.
Så det var, hvad jeg gjorde, og så fandt jeg ud af, at det lød interessant. Og som sagt, så var jeg meget, meget genert, og jeg gik så i gang med at slippe af min generthed, og det tog et år. Okay. Hvad så efter det, generthed og så videre, så er det så de her mere religiøse ting, man kommer til, eller hvordan er det opbygget sådan? Jamen det er det. De fleste, de starter med de praktiske ting, sådan noget som generthed for eksempel, og at komme over stød, som livet har givet. Ikke? Det er det mest praktiske, ikke? Og så når der ligesom er fred i sindet, en meget sjov ting, når der er fred i sindet, så kan man virkelig komme i gang med det avancerede åndelige arbejde, med tidligere liv for alvor og ud af kroppen og oplevelser. Men der skal altid være fred i sindet, inden man starter med dem. Okay, så det er det, som man... I har et begreb, som hedder broen, som består af sådan nogle forskellige niveauer. Korrekt. Der er ligesom man renser op i de stød, man har fået i livet, og det, der har sat sig i en, som ikke skal være der. Og så kommer man op til et slags nulpunkt. Og derfra, så kan man så køre op igen. Den tilstand, der hedder clear der, hvor man... Hvordan har man det der? Hvordan? Jamen, det vil bare sige, at den lille sorte mand, der sidder på skulderen, og af og til siger til dig, at det, du har mest lyst til, det har du ikke lyst til alligevel, og sådan noget, ikke? Han er der ikke. Og det er jo alt lige fra, skal vi sige, at du har en person, der er jaloux, og så siger personen, jeg ved godt, der er slet ingen grund til at være det, og så siger den lille sorte mand, men det er der. Ikke? Og vi kan tage det med højdeskræk, ikke? Jamen, jeg kan godt se, at der er jo ikke en eneste chance for, at man falder ned fra Eiffeltårnet, ikke? Der er jo ingen chance. Og der er jo hegn overalt, ikke? Så jeg burde jo kunne gå op i Eiffeltårnet, og så siger den sorte lille mand, der sidder her, ikke? At du falder garanteret ned, og du kan mærke det i hele kroppen, ikke? Mm. Så den mest populære og hurtige måde, jeg kan svare på det er, at den lille sorte mand går væk. Ja, okay. Hvor lang tid tager det så at opnå den tilstand? De fleste bruger mindst et år på det, og det er almindeligt med et sted mellem 1 og 3-4 år at blive clear. Okay. Og så har I noget, der hedder OT, og det er så... hvad er det for noget? Ja, så det er bare endnu mere det samme. Ja. Så OT, det betyder opererende titan, og titan, det er vores ord for sjælen, så det har vi allerede været inde på, ikke? Ja. Og det vil sige, du får mere og mere, vi kan sige telepatiske evner, vi kan sige mere og mere déjà vu, altså her har jeg været før, og nu tænkte jeg på ham, og så ringede han lige efter og sådan noget. Alt de der deciderede åndelige evner. Okay. Og hav mennesker, der siger, jamen det kan jeg godt, jeg tænker på min onkel, og så ringer han, så siger du til ham, jamen hvor mange gange om året sker det? Og så siger han 2 gange, ikke? Så kunne det være, hvis han virkelig lavede noget scientologi, ikke? At så skete det 3 gange om ugen, og det ville da immer væk være sjovere. Mm-hmm. Og det er så derfor, at du er blevet hængende? Ja. Også fordi, at jeg har uddannet mig til at blive bedre og bedre til at bruge teknikkerne på andre. Således at de slipper af med de ting. Det er jo ikke kun for mig selv, jeg har fortsat. Og der ligger altså også det at hjælpe andre, eller lave terapi på andre? Ja, netop. Åndelig vejledning eller terapi, kald det hvad du vil, ikke? Altså scientologiterapi eller scientologi åndelig vejledning, det er det. Og det kan man blive dygtig i. Der er forskellige helt klassiske systemer, parallelt til både folkeskole og universitet, hvor man går i skole så længe og har lært så meget, og derfor kan så meget. Okay. Men hvad starter det med? Det starter med, at jeg gør hvad? Jamen altså, hvis der er et eller andet område i dit liv, du er interesseret i at forbedre, så skal du kommunikere til scientolog, og så vil han fortælle dig, hvilken bog du skal starte med. Og så læser han den? Simpelthen. Og så kommer du så tilbage, hvis du har fået blod på tanden. Det er sådan, man starter. Okay. Tak for hjælpen, Jan. Velkommen.